Noget af det skøreste, jeg har prøvet, det er, at Stefan og jeg vil booke ud til, som underholdning til en konfirmation sammen. Vi kommer derud, og faren, der booker os, han tager imod os ude foran huset. Og han er pisseglad. Han siger, kæft for det fedt, jeg har, dreng. Jeg har fortalt min datter, jeg har booket en stripper. Så. Hvis ikke det er slemt nok, i det øjeblik, han siger det, kommer hende konfirmanden ud, står i døren måske 10-15 meter fra os, ser os. Hun tror jo, vi er strippere. Så hun går i panik, hun skriger bare, ej mor, de er 2! Og så løber hun. Og det kan jeg kraftedeme godt forstå, hun går i panik over. Prøv at tænke, Gry, om 2 år, når du skal konfirmeres, ikke? Prøv at tænke, hvis din gave, det var mig. Og jeg lige havde taget en kammerat med. Det er jo en hård start på de voksnes rækker, helt oprigtigt. Hun har lige været i kirken, hun har lige sagt ja til Gud, det er Jesu Kristi lemme. Det næste, hun ser, det er også, og tænker, nå, så er det jo tid til Jesu Kristi lemme. Prøv at jeg siger bare, hun er 14, jeg er 24 år, jeg er 10 år ældre end hende. For at skulle kunne date hende, skal jeg som minimum være medlem af Folketinget, ellers det er fuldstændig uhørt. Hvis man er det, så kører man bare. Problemet er, vi er en overraskelse, så vi må ikke fortælle, hvad vi rent faktisk skal. Og det er altså et reelt problem for sådan noget. Altså, 2 minutter inden vi skal på scenen, så får konfirmanden, hun får sådan sig ud til os, og så spørger hun os sådan lidt, jeg er nødt til at høre, er det rigtigt, de skal strippe? Og vi er jo tvunget til at holde på overraskelsen, så vi står, det ved man jo aldrig. Så. Prøv at sætte dig på din stol, så kommer ind til om lidt, ikke? Jeg kan godt give dig et hint, når vi er færdige, er du nok rimelig løb med kæben. Så. Det jeg prøver at sige er, at hvis der er nogen her, der skal holde en konfirmation, så kan vi bookes.